Jeg er den tidligere danske forsvars- og økonomiminister, og selvom det ikke er nødvendigt med en introduktion, tænkte jeg, at jeg ville minde dig om, hvem jeg er. Ja, jeg ved ikke, hvordan du er havnet på denne side, men jeg kan forsikre dig om, at det, jeg nu vil sige, vil forblive i din hukommelse for evigt. Du har en mulighed foran dig, som kan ændre dit liv. Det er ikke bare et tilbud, men en chance, som ikke alle får. Kun de første 500 personer får adgang til vores eksklusive projekt. Hver et nyt medlem får mulighed for at tjene 10.000 kroner om dagen uden særlige færdigheder eller erfaring. Hvad hvis jeg fortalte dig, at du netop i dag har mulighed for at begynde at tjene 10.000 kroner om dagen uden erfaring, investering eller særlig viden og tjene det beløb hver dag resten af dit liv? Ja, i dag. Ja, det er dig, uanset hvem du er og hvor du kommer fra. Du har ikke brug for særlige evner, erfaring eller penge. Det eneste, der kræves, er fokus, beslutsomhed og vilje til at handle. Det eneste, der kræves, er fokus, beslutsomhed og vilje til at handle. Hvis du har det sådan, vil jeg ikke holde dig tilbage. Men hvis du virkelig er klar til at ændre dit liv, så brug 3 minutter. Det koster dig ikke noget, og i løbet af få timer kan pengene komme direkte ind på din bankkonto. Forestil dig 10.000 kroner i dag, 10.000 kroner i morgen og 10.000 kroner hver dag resten af dit liv. Mere end 300.000 kroner om måneden venter på dig. En mulighed for at tjene penge her og nu, og kun nogle få udvalgte vil være i stand til at drage fordel af den. De fleste tjener dette beløb over et helt år, men de første 500 mest beslutsomme vil modtage det hver måned. Men husk, at hvis du lukker denne side nu, går du glip af din mulighed. Dit eksklusive link er kun aktivt i en time, og din chance for at ændre dit liv forsvinder med det. Det har intet at gøre med forex, aktier, multilevel marketing eller andre tomme løfter, der findes overalt. Dette er en reel mulighed for dem, der er villige til at handle. Lad ikke frygt og tvivl stoppe dig. Det er derfor, mange mennesker mister muligheder, som de kunne have udnyttet i går uden at prøve. I mere end 4 år har jeg søgt efter de bedste eksperter over hele verden, i Kina, USA, Singapore og mange andre lande. Jeg støtter dette projekt med mit velrenommerede omdømme. Vi skabte en supercomputer, der kan udføre 1 kvadrillion operationer i sekundet og investerede 9 millioner euro i dette projekt. 1 kvadrillion operationer er en enorm værdi med 27 nuller. Den er 1000 gange kraftigere end nogen hjemmecomputer. Derefter udviklede vi software baseret på kunstig intelligens og implementerede det i finansiel handel. Kort sagt har vi skabt en computer, som analyserer alle transaktioner i realtid. Den gør alt arbejdet for dig, og dit job er bare at se resultaterne og indkassere overskuddet. Jeg har allerede mere end 450 personer over 75 år, der tjener mere end 300.000 kroner om måneden i mit projekt. Jeg tror, du er yngre end dem, og hvis de var i stand til at opnå sådanne resultater i den alder, hvorfor kan du så ikke? Hvordan kan du være værre? Vil du ikke gerne have succes? Nu vil jeg forklare dig trin for trin, hvordan det fungerer. Gå ind på vores hjemmeside, udfyld formularen, og i løbet af få minutter vil din personlige leder kontakte dig for at sætte dig i forbindelse med vores program. Nøglen til succes er at handle i det rigtige øjeblik, og det øjeblik er nu. Lad være med at vente. Gå ind på hjemmesiden og benyt dig af denne mulighed. Dit liv er ved at ændre sig.